Jeg er ud til venstre nu. For at komme over til væggen og få cover. De er over der. Precision airstrike incoming. Jeg er også lidt bange for. Det vidste man jo ikke. Jamen, det har vi også. Åh, de kigger på os. Nødt til at skyde ham. De kamper nogle andre. Bare... En mand tager helikopteren. En mand på helikopteren, det er dig, Lars. Så flyver du bare op og bliver oppe i luften. Bliver oppe i luften. Jamen, det er også meningen. Ja. Signe! Han er rundt om hegnet. Der ligger en herom. Så højre. Han er til venstre. Nej, stop, stop. Han er til venstre. Ja, Sina. Flot. Vi skal have dit hold. Sådan. Nå, I lige sendt til Ymit jo. Hvad han går glip af. Fuck, hvor var vi heldige af ham der, der havde set os på